Her vil jeg så anvende den simple Debye-Hückel-ligning til det eksempel, jeg startede med til at introducere aktiviteter i vandig opløsning. Så vi har blyiod eller blyidat i ligevægt med de to ioner i vandig opløsning. Og hvis vi skriver ligevægtskonstanten som en funktion af koncentrationer, så kan vi sætte den her ligning op for at løse for koncentrationen af blyioner, og hvis vi gør det, så får vi som sagt en værdi, som er mindre end den målte. Det vil sige, at der er mere blyioner opløst end forventet. Men det ved vi så, hvad vi skal gøre ved nu. Vi introducerer aktiviteter. Vi skriver ligevægtskonstanten som et produkt af aktiviteter, og det vil sige, at vi skriver ligevægtskonstanten som et produkt af koncentrationer og aktivitetskoefficienter. Her har vi så middelaktivitetskoefficient, som vi kan udregne fra den simple Debye-Hückel-ligning. Her skal vi så huske, at ionstyrken det også er en funktion af koncentrationer. Så det vil sige, at vi får nu en mere kompliceret ligning at løse. Så før havde vi bare 4x i tredje potens. Men nu ved vi så, at koncentrationen har en mere kompliceret relation til ligevægtskonstanten. Så vi sætter x, ligesom vi sætter x ind her for blyionkoncentrationen, så sætter vi det også ind her. Og det er selvfølgelig mere kompliceret, men det er noget, Mabel for eksempel sagtens kan klare at løse. Og løsningen, vi får her, er 1,32. Ikke, som nu er i langt bedre overensstemmelse med det, man måler. Vi skal selvfølgelig huske, at det er bare Hückel-ligningen er en tilnærmelse, så vi skal ikke forvente eksakte svar. Men alt efter, hvor stærk koncentrationen er, så fungerer den her ligning rimeligt. Hvis det empirisk ved man så, at for koncentrationer, for ionstyrker, der er mindre end det her, hvilket stadigvæk er en ret svag opløsning, så virker den her ligning rimelig godt. Men hvis man vil gå til stærkere koncentrationer, så introducerer den her en fejl. Så man kan derfor gå til en mere indviklet ligning med flere parametre B og C, som man får gennem eksperiment. Og der er her en ret brugbar ligning, som virker rimelig godt op til koncentrationer af 0,1 molær. Her har vi A ligesom før, B er sat til 1. Det passer godt for de fleste ioner, og så empirisk ved vi, at C skal være minus 0,3. Så for stærkere koncentrationer har man en mere kompliceret Debye-Hückel-ligning, den udvidede Debye-Hückel-ligning.